Hej. Lille bolsje. Ja, det vil jeg gøre. Olli! Olli, der er mad. Olli! Olli! Olli, der er mad! Olli! Olli! Hvad nu det? Oj, Maria, jeg har Olli. En kæmpe rulle Superman til ellers. Gud, nej, hvad skal jeg gøre? Nej. Hvad skal jeg... Det må være sag for bjergtrollmanden. Ja. Igen, jeg gider ikke høre det der. Find på noget. Gå op og spil PlayStation. Det der. Du må kunne finde ud af noget andet. End at bare ligge der og fede den, ikke? Afsted med jer. Hvad på den måde? Så går vi sgu bare. Hvordan skal vi også herop? Nu må vi ikke være derinde. Hvad er det? Hvad er det? Raketterne. En sæd. Hjælp. Hilsen bjergtrollmanden. Sidst hjælp han os. Så må vi hjælpe ham. Bjergtrollmanden. Du spurgte om hjælp. Hvad skal vi gøre? Jeg har Olli. En kæmpe rulle sult. Supermentors ellers. Det må være lokkeren, der har taget Olli. Han vil have en kæmpe rulle mentors. Hvad skal vi gøre? Kæmpe rulle mentors. Han vil have os til at forhandle med lokkeren. En mobil. Det må være til, at vi... Jeg tror, lokkeren vil komme i kontakt med os eller sådan noget med den. Okay, vi tager afsted. Ja. Op. Hvad skal vi bruge det til? Jeg tror, mand snakker jo ikke så meget, så vi må selv finde ud af det. Kom, vi tager afsted. Tak, grønmand. Telefonen. Vi skulle jo i kontakt med lokkeren. Prøv lige at se, om han står her. Han står her? Vi ringer op til ham. Ja. Det er lokkeren. Hej, mine varer. Ja. Godt. Mød mig ved den gamle lade. Om 5 minutter. Ja. Ja. Hej. Nej. Vi har 5 minutter. Vi skal mødes ved den gamle lade. Jeg tænker hurtigt. Hvad skulle vi bruge det der hvide pulver til? Hvis bare troldmand snakkede lidt mere. Vi laver en rund ring med pulveret og lokker ham ind i ringen. Og så tænder vi ild. Hvordan får vi ham lokket ind i den ring? Det må være noget med en falsk rulle mentors. Vi giver ham hen ved laden. Så jagter han os. Og så lokker vi ham ind i ringen. Og så tænder vi. Vi må se, hvad der sker. Vi kan tage til sten i. Det var en god idé. Det må være det gamle lade. Ja. Hej, min supermentors. Ja, så tag hen. Ja.
Nej. Snyd! Gem dig her, Holly. Vi kommer og henter dig lidt senere. Vi laver en ring her. Vi stiller Mintas. Og laver en lunte hen bag busken. Så tænder vi ild til den, når lokkeren står i ringen. Vi må se, hvad der sker. Nok, hva? Ja, nu skal vi se, hvad vi skal gøre med jer. Nu skal I få... Han! Ikke ånderen igen? Stop, unger! Stop! Jeg er her for at hjælpe jer. Jeg er blevet bedre menneske takket være jer. Men min ånd er ikke, hvad den har været. Jeg arbejder på det. Men jeg skal have flere Mentos. Jamen, skynd jer nu. Min ånd er så dårlig, så han kun er forstenet et øjeblik. Skynd jer og få ham ind i ringen. Skynd jer, få ham ind i ringen. Og tænd ild. Skynd jer. Det var godt, så slap jeg endelig af med lokkeren. Pas godt på jer selv. Hej, hej. Jeg har en lille gave til dig. Hvad tal? Og super Mentos. Ej, unger. Tak skal I have. Men skynd jer nu ned. Og skynd jer ned og hent barnet. Hej, hej. Ej, har du det godt? Lokkeren er væk nu. Nu er der ikke mere lokkeri. Nu skal der hjælpe mor. Åh, det er godt, du er kommet hjem igen. Hvor er det dejligt. Tak skal I have. Og min lille oldemor kommer hjem igen. Men hvad med lokkeren? Ham skal du ikke tænke på. Lokkeriet er slut. Hvor godt. Oldemus, kom. Mor, hun har lavet lavkage og islavkage og suppe og dessert. Lækkert. Kom, lille mus. Thank you.